Jo, hvad så Pilebjørn i dag. Man kan ikke rigtig høre Philip over Skype, det fandt vi ud af sidste gang. Han er nok lige den der. Ja. Og jeg døde næsten. Jeg er lige der. Ja, det var sådan et lækker hoved. Fuck, det er lækker her, hvor der regner. Jeg går ned og miner. Fuck, det lækker meget herinde på den her server her. Vi skal optage noget Skyblock. Vi skal bare have en fed Skyblock server. Det skal jeg nok sige. Det burde jeg nok sige, for man kan ikke rigtig høre dig. Okay, så siger jeg det bare. Eller hvad? Jeg siger det bare. Hvis jeg har en fed Skyblock server, så skriv det ned i kommentarfeltet. Så kan vi spille det. Nej, jeg dør nu. Nej. Det var fucking tilbage. Derfor. Det er faktisk sådan fucking nederen. Jeg er oppe og flække et eller andet skelet nu. Og I må jo meget gerne like videoen, hvis I gerne vil se mere af det her Pilebjørn og noget. Og så Philip, kan du ikke bare sige noget, hvis der er noget jeg skal sige, som jeg skal med? For ja, man kan ikke rigtig høre dig, og jeg synes det er sådan ret nederen. Jeg kan faktisk lukke den. Ej, kan du ikke også lukke webcam til egentlig? Så kan man også se dig. Ja, så skal du bare lige slå det til med Skype, skal du ikke? Hvis du gør det der, så man kan se hinanden over Skype, så kan man se dig også. Nå. Okay, så skal jeg måske lige sætte det sådan. Har du lige været i bad? Nej, der er også fucking vådt udenfor egentlig. Altså, jeg synes virkelig, det er fucking nederen i dag. Der har bare været sådan en torden og alt muligt. Lol, har du ikke turde gå hjem? Eller måtte du ikke for lærerne? Hvordan vidste jeg bare det? Det er sådan sweet. Hvis I gerne vil høre lidt mere til Philip, så skal I bare skrive i kommentaren, for så han kan også godt optage, men det er bare sådan, det er sådan lidt bedre, hvis jeg optager, for Philip han er bedre end mig til Minecraft. Så. Er du ikke? Det tror jeg altså. Det ved jeg ikke, du har i hvert fald haft spillet det meget med mig. Altså du har ikke spillet det særlig meget på det sidste, men du har stadig spillet det meget. Med blod. Fuck, klamt. Fuck, der er mange minekister eller noget til dem så. Ned i den der mineskab der. GG. Det var da også dumt. Vi skal altså have lavet sådan nogle indstillinger, så man kan høre dig lige så godt, som man kan høre mig. For man kan seriøst overhovedet ikke høre dig. Jeg ved ikke, om det er fordi, du bare snakker ekstremt lavt eller noget der. Med mig, der snakker sådan minimum where. Ej. Ja. Indstillinger. Hvad for et program? Ja, sagde du ikke, du havde haft det, og du synes, det var lort? Du ved godt, man bare kan finde indstillinger til det på YouTube. Hvorfor fuck gjorde vi ikke bare det? Fuck, vi er seriøst dumme nogle gange.
Nej, ikke kun nu. Altid. Der er en anden kobossen. Kobøssen. En diamant! Ja, i en minekiste. Begge ting. Ej, det var sådan, jeg vil sige, det hun sagde, det var sådan begge dele på en eller anden måde, men det var sådan, det er lidt svært at sige, for jeg tror sådan, det er svært at forklare, for hvis jeg ikke må sige det for hende, men det er også sådan, du finder ud af det. Ja, der er sådan fucking mange af de samme. Fandt du diamanter i? Fuck, du ser lederlig ud. Tøs, din røv gør mig hun. Hun, det skal være. Armin. At nu man skal lave den der, bare, jeg er sådan langt bagefter, så i går der sad jeg og så det der guldtuben noget, så nu er jeg bare sådan, Armin han blev sgu da årets YouTuber. Ikke sådan for jeg går op i det, jeg tænkte bare sådan, du ved godt Robin Samse, eller hvad fanden det er de hedder, dem der vi engang så, da vi var mindre, ikke? Dem der man bare så, dem der man ser når man er lille, ikke? Det var bare sådan, jeg sad bare, ikke? Og så håbede jeg bare sådan, please ikke lade dem vinde nogle priser, så er de fandme åndssvage de andre YouTuber. Så de bare forringe de andre, og så var det bare sådan, så vandt de bare ikke nogen, og så var jeg bare sådan, der er sådan lidt laveagtigt her. Tøs, det er nu at være mig liderligt. Jeg har ikke mere cobblestone. Seriøst, jeg kan ikke engang bruge det der super breaker, eller hvad fanden det hedder, i sådan 2 sekunder. Kan du huske på det gamle Modscraft? Fuck, vi var syge der. Og der skal nok være IP i beskrivelsen, for i den her server IP kan jeg rent faktisk. Kommentarbeskrivelsen. Du ved godt, de ikke engang kan høre dig, så du kan bare sige sådan, sig lige det der. Okay, skal jeg sige det der? Jeg har jo nærmest lige sagt det egentlig. Ja, jeg skriver det ned i kommentarerne. Beskriv den, nej. Granit, din fede hund. Du er sådan en pilebjørn. Ja, han var sådan ikke også. Så sagde han sådan, Tim tror du kan være sammen. Nej, det er bare lige meget, vi er bare sammen alligevel. Nu sidder Sune bare sådan. Snif. Der har seriøst været for godt dag. Har du brug for lidt fakler? Smoke weed every day. For det der. Ja, det er godt nok. Nej, vi har ikke brug for det. Forresten, vi ser vores hus. I har claimet, så jeg kan ikke rigtig gøre noget. Men bare kom den her vej, og så er de bare sådan sygt arme, og så dræber vi dem bare. Sune, stop lige, please. Må jeg nej. Det var ikke mig. These nuts. Nej, vi går bare i skole sådan. Men det er sådan. Jo. Okay, nu laver jeg lige no scope. No scope. Jo, jeg går i klasse med muld. Ja. Når mig og Sune ikke går i samme klasse, så tror jeg nok ikke lige Sune går i klasse med muld, vel? Altid. Det var lige totalt no-scope-agtigt det der. Ja. Tøs, din røv gør mig hun. Vi skal til at slutte af nu. Ja, vi har bare været nede og mine hele episoden. Men vi har fået sådan en dejlig snak. Ja, jeg har fundet en, jamen. Nå, vi ses, venner. Hej hej. Hej hej.